Vores formål med forsøget er at isolere DNA fra løg. Her fremstiller vi en blanding af salt, opvaskemiddel og vand i et 250 ml bæreglas. Efter vi har blandet det godt sammen, skal det afkøles i køleskabet i 5 minutter. Nu skærer vi så løget i små stykker, så det bliver klar til at blive blendet. Nu blender vi så løgene i en blender 5 gange i 5 sekunder. Efter tilsætter vi 40 ml vand i, så vi så skal blende igen. Og det her gør vi 3 gange. Nu skal blandingen af løg, salt og opvaskemiddel og vand filtreres gennem filtertragten over en konisk kolbe. Nu tager vi 5-10 ml af filtratet hen til et reagensglas, og derefter tilsætter vi forsigtigt et literstort volumen isafkølet 96% etanol. Så tipper vi glasset og overfører spritten forsigtigt ned langs glassiden med en pipette. Nu skal blandingen stå urørt i et stykke tid. Efter lidt tid stiger DNA'et op gennem spritfasen, og det kan eventuelt trækkes op af blandingen ved respektiv.